Hej, velkommen til Stenbukkens månedshoroskop for maj måned 2021. Jeg har den her gang delt det op, så jeg har trukket fem kort her. Rakel og tarotkort for det første halvdel af måneden. Og lignende for anden halvdel af måneden. Og så klarifier jeg med de her kort ekstra her, løbende. Så jeg får trækker budskaberne endnu mere ud af de tarotkort og rakelkort, der ligger her. Får det dybeste budskab til jeres tegn. Det vigtigste. Og så skal jeg lige sige, at vi har jo en super fuldmåne med fra slutningen af april måned, den 27. Vi har en nymåne i den 11. i Tyren. Og vi har en super fuldmåne igen her i samme måned, eller i maj måned også, april og maj 26. super fuldmåne igen. Wow. Voldsomt. Nå, så vi kigger lige på første. Del af maj for Tyren. Ej, Stenbukken. Hvad siger Tyren? Stenbukken. Jo, de sagde Tyren lige der med. Nymånen. Men vi er jo i Stenbukken, jordtegn. Reparations- og jordtegn. Stenbukken kan være inde i noget her i den her tid med supermånen fra sidste måned her, slutningen af måneden. Imod nymånen kan det være, at du er inde og reparere lidt og kigge lidt an og spørge dig selv an, hvorfor har jeg ikke gjort det før, eller hvorfor har jeg ikke set det før måske, eller hvorfor har jeg lavet det ske, eller hvad det nu kan være. Der er noget med sådan, for starten er jo her maj og hen til med nymånen til den 11. især, inden de nye begyndelser så kommer herfra, så er der noget med at for hele færdig, rydde op eller indset, og for at få noget mere flow her. Sådan en op imod noget oprejsning og opløftning og løsninger, og måske imod noget større vækst, imod nogle større værdier, noget bedre flow. Eller jeg har sådan lidt forskelligt ind over jeres tegn her, og ind over jeres muligheder. Englene sidder der og siger reparation, det betyder healing. Og mens jeg egentlig sidder med lille kort, så får jeg nede i harchakra underlivet. Så der er noget med jeres harchakra, I skal kigge på. Der er noget med kontrolgenet især, som jer stenbukke her i denne her måned skal ind, eller i hvert fald første halvdel af måneden her inden nymånen, skal ind og se. Masser af jordfarver netop på jeres eje, fra og som jordtegn, så giver det mening med jordfarver. Men også noget lyserødt, så der er fokus på harchakret, altså fordi jeg får underlivet, hvor harchakret sidder, kontrolgene, men der er også noget, som er kontrol, noget for kontrollen relaterer til noget til jeres rodchakra, den lyserøde farve, til roden. Så det kan være noget kontrol for din barndom, eller du har kontrolleret, fordi du har været frygtsom på et tidspunkt i livet, eller haft nogle konflikter, eller du har måske nogle traumer stadigvæk. Der er stadig noget, I skal kigge på her i maj måned for. Nu kom der helt rot. Vi er sådan meget fysisk her, sådan nede i alle mulige energier. Så kom der lige sådan en ro her. For at få den her reparation, for at komme helt dybt ned, så er der nogle, vi skal spørge os selv, eller vi skal ned og grave i, hvorfor vores liv, eller hvorfor dit liv er blevet, som det er blevet, eller hvorfor skulle du gå det der igennem den gang, eller hvorfor er du stadig stående der, hvor du står nu, og ikke er kommet videre. Altså, der er sådan en, måske skal du selv grave lidt i det, og måske kan der også være, der er nogen, der har brug for noget hjælp til det følelsesmæssige, for det handler om, når vi graver, så er det for at finde de programmer, eller noget energi, der spærer, som er destruktiv, som ikke er konstruktiv for dit liv, som ligger og fratager dig, og I ikke at blive hel, og ikke kan blive hel, og det er derfor, der er repression ind over, det vil sige, at du arbejder imod at blive hel, eller opnå helheden. Whoop. Der kom et kort flyvende. Og det kom bare flyvende sådan her. men ikke at du står alene, fordi du har solen, som er den stærkeste planet. Den stærkeste energi her på jorden. Til hjælp her i den her tid.
Så du er bestemt ikke alene, du er bestemt ikke. Der er bare noget vigtigt lærdom i den her proces for jer. Der er noget vigtigt i at forstå, så du ikke bliver ved med at lave den her gengang og i at falde tilbage eller ned i noget, så du skal blive ved med at reparere, eller blive ved med at gå på kompromis med dine værdier, eller ikke opnå den succes, fordi du ikke træder helt ind i styrken. Og igen, jeg bliver låst hele tiden i mit harchakra, så der er noget kontrol eller noget destruktivt et eller andet, som ligger. Jeg vil jo nødt til at sige det generelt. Her for jeres tegn i den her måned, starten af den her måned, inden nymåned, I skal have kigget på, for at få slået hul på, at I kommer ud og blomstrer igennem. Så det kan ligge noget for jeres, som I siger, noget barndom, det kan være noget trauma, der nu er blevet til kontrol i stedet for. Så I lever livet i kontrol i stedet for i flow. Og det er den, du skal ind og have styr på. Det er den, du skal ind og have altså slået ihjel. Reparation handler jo om at hele. Det er det samme, som der kunne lige skal stå healing på. At du forlader den her energi. Du forlader det, der ikke. Det, der har taget dit lys. Det, der har frustreret din rejse. Og hvorfor er du ikke blevet det, du er blevet? Eller hvorfor har du ikke opnået det, du ikke har opnået nu? Det har du ikke, fordi at du har manglet noget styrke, noget helhed, til at det kunne opstå. Så det er sådan, jeg skal forklare det. Så hvad er der mere i den her første halvdel af måneden, inden nymånen, eller lige nymånen kommer også med ind over, men især inden, føler jeg, korten er her. The High Priestess, hun er balance i livet mellem den mørke lyset, har fokus på, og rumme tilliden og stå i front af sit liv og manifestere sit liv, kommunikere, vise, at hun tager vare på sit liv. Og det er måske det, nogen har manglet, eller jeres liv har måske haft modstand til, I på et eller flere plan ikke har kunnet det, til at det har skabt fuld succes, eller du har i hvert fald ikke haft måske styrken, eller fuld potentiale af styrken til, at du kunne have blevet med the high priestess, altså kunne opnå dit højeste og bedste. Men med ypperstpræstinden, hedder hun så på dansk, ikke? The high priestess, så er der noget med her med at male sig i hovedet og forskellige ting. Så er der noget med noget mimik, der er noget med noget skift. Fordi med Nine of Pentacles, så er der noget værdimæssigt skift her for jer i den her tid, om at blive din egen bedste udgave, eller blive værdierne spreder, så der skal der er noget med noget følelsesmæssig glæde, der skal ind over. Derfor bliver du nødt til at arbejde med det, for den her følelsesmæssig succes, værdiglæde, kan få det her endelige, for den endelige forløsning imod dit højeste og bedste resten af dit liv, til at det flyder, til at det går sin vej, går sin gang, bliver til, jamen, så det bliver til, fordi der er ikke noget lidt, der bliver til, før du bliver frigjort, og før du manifesterer det. Og der kom lige to kastende kort her med det samme. Hvad vil jeg skal have? Det skal vi have. Der var to, der hang sammen, der kom ind til sidst, den skal vi ikke have. Men vi skal have de her to, og det er, der er masser af S'er her i øjeblikket. Ace og Swords, og Swords, det er lufttegnet kort, det er mørket, skyggerne, frygten, alt det, vi har ligget her. Det er også en rationel energi i lufttegnet, og der er masser af sommerfugl på, det er transformation. Så S'et er altså en afslutning, en ny begyndelse. Så der er noget med din glæder med happiness, og det high price, det som nu kommer, og solen har vist, du kan, hvis du arbejder med din styrke, så kan du opnå alt glæde. Du kan blive din egen sande udgave. S'et afslutter her, eller
siger, at når du har afsluttet det, der forhindrer dig, det er jo alt det, der forhindrer os i at få succes, i at blive fuld kærlighed, i at blive fuld lys, er skyggesiderne, som er styret af mørket, som er styret via vores frygt, og vi ikke kan manifestere vores handlinger, eller vores valg, som vi måske ikke engang er bevidste af, fordi skyggerne har undertrykt, at vi ikke har, at vi har glemt det, eller vi har ikke kunnet manifestere. Så er der også noget med, så er der rodchakret, det vi har med i rygsækken for det her liv, for andre liv, som tynger os, fordi roden sidder nede ved skambenet, og derfor været så tungt, og det er det, vi har arbejdet med her hele foråret og januar, februar, marts, og stadig er der nogen, der arbejder netop med roden for at blive ren, så du kan blomstre i roden. Det vil sige, du bliver helt i din familie opvækst, vi gør. Og for afsluttet det, der ikke virker for dig, så du kan transformere dit liv ind her og manifestere i femte dimension. Det er jo ikke i tredje dimension mere, det er femte dimension, vi snakker om stadigvæk. Så det er det, der er forskellen, men stadig kunne du ikke manifesterer stadig det højeste og bedste, hvis du har tunge byrder nede i uafsluttede konflikter i dit rodchakra. Så der er oprejsning, fordi der er også Ace of Wands, så to S'er, afslutning og ny begyndelse også på din spirituelle rejse, står ildtegnets kort for. Så du har to kvinder her, der står med lykke og med transformation og imod dit højeste og bedste, og to S'er, der kommer med afslutninger og nye kapitler her. Wow. Så, og til det sidste kort her til første halvdelen af maj måned, hvor også både nymånen kommer ind her den 11. 11. jo. Two of Wands, det er din spirituelle rejse i balance. To, så der er noget med hele tiden at sætte maskulin, feminin, altså få det helt, både den maskuline og feminin, lyset, mørket med i alt, hvad du laver, så der er balance, justere på, arbejde for balancen på alle balanceområder herfra, fysisk, mentalt, følelsesmæssigt, ude i det virkelige liv, inden i dig selv. Det er vigtigt for din rejse, fordi ellers vil du ikke få de her afslutninger, de her nye begyndelser her, i den her maj måned, og du husker, du har solen med dig. Så du har styrken med dig i den her første halvdel af måneden. Og med nymånen den 11. nye begyndelser, så burde du have en god altså sådan indikation for, at jeg skal bruge det ord, i forhold til med nymånen, som jo også er i tyrens tegn her. Så får jeg ind, at du har sådan tyren af jordtegn, så en god grounding, en god mulighed for, hvad, og nu du selv også er jordtegn, så til den her proces, at jeg får den. Vi har, nej, hvad sjovt. Nå. Luft 10, igen en 10'er, eller en 10'er her, det betyder, at du arbejder imod at complete. Luft 10, det er Ten of Swords. Så skyggesider, du havde lige Ace of Swords, også afslutning, ny begyndelse med skygge og frygt og alt muligt, måske det, der har forhindret dig i livet. Så har du også Ten of Swords, og det er luft-ti på dansk. Og vi arbejder, når du arbejder med en 10, så er det mod at blive helt, blive færdig, complete noget, færdiggøre noget, for at noget kan blive helt. Så du arbejder også imod en 10'er her, i denne her halvdeler efter nymånen her den 11. De nye begyndelser imod. Og det kan være, at tieren hjælper dig her i den her tid til at få måske gang i de nye begyndelser, kan det være for nogen. Og for nogen kan det være, der noget, der stadig skal færdiggøres for at ligge i balance og solidt, for at det nye kan åbne sig. Og jeg har med den her engle og de her 80'er, der er noget med noget arbejde med noget helhed, renhed, tillid, og det handler også om, at selvfølgelig, når det er svartkort, så handler det jo om fra lyset til mørke, fordi at lyset og mørket er kontrasten her på jorden, og hun står i lyset her, hun viser vejen til lyset, men derfor er der nogen her,
som hører oplæg, som stadig har noget skyggesider, eller noget mørke, eller noget ubalance i jeres liv. Og hvis I ikke kommer, frigør jer fra det, så vil I ikke kunne opnå det, I er på vej mod, fordi jeg har nogle kort, der siger, at de gerne vil imod alt det, der glitrer. Det er værdier, og med alt det, der lige har været med, blev sagt her tidligere, så giver det også mening med, at I arbejder imod at blive frigjort til større værdier, højere potentiale, større muligheder, fritliggende energier, der kan flyde imod og skabe dine manifestationer, i stedet for, at du siger, hun puster bare med fjerne. Det kan være, at hun bare sådan sender fjer ud på sine manifestationer, så manifesterer sig de sig, fordi hun er flydende, fordi hun er ren, fordi hun står i hjertechakraet, hun er en engel, hun er ren, i kærligheden til sig selv. Og det kan også være, hun, og I bliver, jeg arbejder mod at blive endnu mere bevidst af, om, hvad det er for nogle værdier, I har brug for her. Hvad er det, der skal glitre? Maskerne er dem, der forhindrer dig i at se, hvad der skal glitre, eller hvad der er bedst for dig i livet. Det er skyggerne. Så der er også noget med skygger her. I har haft masser af swordscore, som også er skygger, og mørket, frygten. Og det her, det glitre, det er også der masker, som relaterer også til jeres skygger her i, eller hvad der har forhindret jer. Og det er det, vi skal have frem. Fordi når der er noget, der forhindrer os, når vi bearbejder det og healer det og sletter det og får programmer ind, der ligger og lige pludselig kan manifestere sig imod det, så er det der åbningerne, de kommer. Så kommer de her fryd for øjet åbninger, sådan noget miraklerne får jeg ind over de her farver her. Kontra luft 10, der er vi færdige. Så når man er på luft 10, tænder sort, så er du helt færdig, så er du klar til at englene viser med fjerne, hvor det er, du kan manifestere dit liv, og de viser vejen imod dine manifestationer. Så du går imod noget, der glitter, du går imod noget i forhold til dit højeste og bedste herfra. Det kan være kærligheden, det kan være noget på succes, det kan være noget værdier, det kan både være følelsesmæssigt, men det kan også være ude i den fysiske liv, kære Stenbuk. Vi skal bare have den der, kan jeg mærke. Free of wants, og vi clarifier næsten kun med wants til jer. Og wants, det er spirituel rejse, og i det der kom fremad, og kom fremad. På vejen fremad er det, du bliver oplyst, og hun sidder og oplyser vejen her til dig. Stien er her, gangen er der. Du skal bare ture, træde ud på det nye liv, væk fra skygger, væk fra det, der ikke er konstruktivt for dig. Væk fra det, der ikke er en del af din sjæl, det, der ikke skal fylde dit hjerte. Væk fra følelsesmæssige energier, væk fra de fysiske dele af det, der, ikke på, der påvirker dig, som ikke er konstruktivt for dig i dit liv. Det kan være andre sjæle, det kan være din fortid, det kan være din barndom, det kan være whatever. Men der er også en oplysning her for jer, her med nymånen her den 11. Og så er imod den her nye vej, de nye muligheder imod. Ja, et liv, der arbejder imod stor frigørelse eller frigivelse for jer. Vi har også, ja, flyt lige der. Vi har en, vi har The Star. Så den er ikke helt dårlig, så der er noget med, fordi der er guld og sølv, så der er også noget med, måske at komme ind i en periode her efter nymånen. Og resten af måneden imod i den her kommende superfuldmåne igen, om at virkelig tage dig selv i agt, og give dig tid til, hvad det er, dit liv skal kunne herfra, eller hvad dit liv gerne må, eller dine manifestationer, hvor skal de hen, og hvilken værdi er du blevet. Fordi vi har luft 5, som er 5 of swords igen, nogle svære. Men her har jeg det ikke som skyggesider, det er en, igen, mere i tilliden, i troen, nu er du i lyset her, med den her, efter den her nymåne, er der mere lys, der mere igen renhed. Nymånen har måske hjulpet jeres tegn til, og dig til at se, arbejde mere med skyggerne, eller du har måske fået hjælp til det, eller du har healet bedre, fordi der er noget med noget renhed, og en engel, der viser vejen og siger, at lufttegnets kort er ikke kun i forhold til mørket og frygten og skygge. Vi er også lyset, vi er også renheden, vi er også, vi kan sagtens være rene her som lufttegn, og vi kan manifestere. Så der er noget med at manifestere sit liv, og
opnå de værdier og det værdige liv, eller de højeste og bedste, skal du måske gå efter med netop The Star. Og vi kan lige så godt tage den her med, fordi vi har haft to og nogle ting her, og nu har jeg igen The Star. Den kom ud med to forskellige slags kort i samme række her. Så I har The Star, stjernen, og en engel her i midten. Så der er virkelig, med den her nymåne her i maj måned, er der for jeres stjernetegn virkelig en oprejsning på nogle muligheder, eller nogle måder at bringe livet i større fokus, eller imod et større potentiale, eller på et forandringsplan, som I ikke har været før. Eller det er noget i dig selv, der også virkelig vækster og bliver forandret. Det kan også være, at du lige pludselig bliver oplyst med solens kraft, og solens kraft er jo en mangfoldig styrke. Var det der lige her solen, eller var det ikke? Jo, jeg synes det nok. Og I havde jo solen, ikke? Det er sådan her i første halvdel af måneden. Som stjerner og med solen til, så der er noget med potentiale, der er noget med jeres højeste og bedste, der er noget med at gå efter, hvad I føler for, og hvad I skal manifestere i det her liv. Nu er det bare go, go, go. Vi tager lige den der, og vi tager lige en til. Men når du ikke har kunnet det nu, eller du ikke har fået noget, så er det fordi, der er forhindringer. Og vi havde også det tower, og der også jeg, der havde det tower her i, det tror jeg, det var ikke det sidste optagelse. Nå. Men I har reparation, det er det samme. Jeg synes nok, der var et eller andet. Reparation havde I det første halvdel måned, og I har det tower her. Så der er noget igen med det tower. Der er noget, der skal nedbrydes for, at det nye på et højere plan kan manifestere sig. Sådan har det været længe. Og I har også Six of Swords. Så her, der vender hun sig om og går og siger, hvor du er, nu smider jeg de her svær, nu fokuserer jeg i lyset og manifesterer i lyset. Jeg arbejder med alt det, der forhindrer mig nu til at blive helt lys og oplyst. En oplyst sjæl uden blokeringer kan manifestere alt i sit liv, kan opnå alt i sit liv. Hvis du manifesterer det, hvis du ønsker det, hvis du går rejsen. Men du kan ikke opnå noget, hvis du er nedbrudt, og du ikke har bygget dig selv op. Så der er måske også noget, men der kan også være nogen, der skal i en form for nedbrydelse til noget genopbygning her med sværene her. Sige, okay, så må jeg lige se, fordi jeg vil gerne være stjerne, jeg vil gerne have succes på det her område. Jeg vil gerne være, virkelig slå igennem med det her, osv. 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 Hvad det nu er for dig, eller flere områder, eller helhedslivet. Og så må du også gøre arbejdet her for jer ind. Så det er jeres månedshoroskop for denne gang, og vi ses næste gang.